7 børn blev sendt i skoven på stjerneløb af deres nye vikar, Mads. Mads synes, det var en god idé at få revet klassen sammen. Alle eleverne var allerede vilde med den nye vikar. Han var en af de seje typer, som altid var klar på sjov. Men alt endte ikke helt som planlagt. Eller gjorde det. Nej, lad os lige pæppe det her lidt op. Okay, hvad skal vi? Vi skal prøve at forskrække dem. Det er okay. Jeg glemte noget på skolen. Hvor er de henne? Hvad er sket her? Okay, det her det bliver vi nødt til at sige til Mads. Ja. Lad os følge. Har I set Mads nogle steder? Vi skal sige noget. Han har været væk i en time nu. Mads, vi skal bruge, der er sket noget i skoven. Du skal bare komme og se det. Hvad er der sket? Kan det ikke vente til senere? Det er virkelig vigtigt. Skynd dig. Mads. Ja. Kom. De var der lige. De gerne var døde, nemlig. De lå lige her. De var lige her. Jeg kan måske ikke prøve at ringe til dem og så tænke om. Ring nu.